Så ligger jeg på regnet igen. Så det bliver fantastisk. Så jeg glæder mig. Og så lige se om der stadigvæk er gang i det. Det håber jeg, for det er. Det er så fantastisk. Det er det altså. Så ja, klokken den er, hvad er klokken, 03:02, så det er bare stille og roligt deroppe. Der skulle vist være en del strøm, så jeg har taget et anker med i dag. Så jeg eventuelt kan lægge nogenlunde. Så, men ja. Jeg prøver sgu. Så vi må se, om jeg ikke får tændt igen til lidt strimmel. Så. Jeg giver den gas. Prøver. Vi fik en havre dernede. Hold da kæft, mand! Den hoppede ind i... Den hoppede bare ind i flydringen, eller fulgte den ind i Steiko. En psycho. Høj, den gled lige ellers ind over. Flot fisk. Klokken den er vel 4, så jamen tak for kampen. Jeg har lige set den lille ring derhen af. Fisker op her. Kom så. Den er lige akkurat i sig. Så den burde være der.
Ja. Det var altså også en fisk over målet. Så, ja. Ja, nu prøv igen. Fedt. Psycho fisk. Godt nok en fin hale, den har. En fin fisk. Ja, de ser en fisk op derude. Det kunne have været meget fedt. Så var den der. Kom så. Jeg havde lige kastet ud, og så kunne jeg lige se noget, der viser op i overfladen, så huggede den foran ud af vandet 5 gange, inden jeg nåede at tænde kameraet. Og jeg har bare en ponton i højre side, som taber luft. Mega belastende. En lille en.
Det er altså en smuk morgen. Igen. Hold da. Ja, jeg tror, det har været meget nær strøm, men lidt strøm er der altså, uden man lige lægger mærke til det, så jeg tror ikke, det var muligt, det er en, der har fået ankeret med, men det er det. Men det er heller ikke, fordi jeg bliver ved i timevis endnu. Måske en times tid mere, så er den også ved at være flad, jo. Så ja, vi må se ad. Der var der fisk deroppe af. Kom så. Jeg har lige haft et hug. Går der fisk derude. Ja, vi har haft et hår igen. Hvor kæft, der er flere, der ringer derude. Kan vi vide, om det er få dem, ikke horn? Jeg har lige set flere fisk, der bare lige sådan hopper på ude overfladen. De går sgu godt nok stille og roligt herude, mand. Ja. Det må jeg sgu sige. Der var fisk op derude også. Og igen var der fisk op derude.
Ja. Ej, jeg er så snart flad på den ponton der, mand. Ja, hold kæft, det var nummer 5. Hvor er det vildt. Der har lige været fisk ud af vandet her, og så er der lige været en op og viser. Så lad os lige prøve at se, om vi kunne være heldige her. Der er lige en fiskegang derude. Men noget længere ude. Jeg ved, om det har været den, jeg har set, der er gået lidt derudad. Jeg synes faktisk, den føles ret fin. Det skal jeg da lige hilse at sige. Ej, der er stadigvæk fisk op derude af.
var fandme også flot. Hold da op. Det var nummer 6. Og med en flad ponton. Nu er der altså fandme tilbage. Men der er eddermange med fisker. Ja, der var fisk op derude af. Og det kan sgu ikke nytte noget. Jeg har ikke mere luft tilbage i min højre ponton. Jeg sidder jo helt skråt tidligt. Så det er altså tilbage nu. Så sådan er det. Så skal jeg sgu lige at kigge på den ponton der. Lige have den lappet. Ej, hvor der fisk op derude. Så det er helt sindssygt. Det må også være et par cyclefisk, jeg har fået ind imellem. Hold da kæft, den første nærmest sprang ind i hovedet på mig. Så jeg er spændt på at se det på filmen. Men nu går der altså hjem over. Det gik ikke noget. Så ja. Det kan da være, der dukker en enkelt op på vej tilbage. Men der er meget strøm herude nu. Det er ikke sådan noget, man sådan ser og lægger mærke til. Men lige pludselig, så er man altså bare røget af helvede til. Så, ja ja. Men det er på vej tilbage nu. Og det gik ikke så godt. Ej, hvor jeg driver. Fisk op derude. Jamen, det er jo helt crazy. Men de går altså langt ud. De går mega langt ud. Jeg lod mig lige rive lidt med, så det dutter ikke. Tilbage.